Den 6. september, der er der Odsherredstafetten i Odsherred oppe ved svømmehallerne, og det er et arrangement, hvor der kan komme 800 mennesker til spisning. Der er på nuværende tidspunkt i begyndelsen af august måned 13 billetter tilbage, så hvis I skal med, skal I nok skynde jer rigtig meget. Det er for skolebørnene om formiddagen og de voksne om aftenen. Og så er der også for dem, der ikke vil løbe, der er der mulighed for at gå. Og der er der rigtig mange, der har valgt. Henrik, for fjerde år, der laver I et løb her i Odsherred, som er meget anderledes end alle mulige andre steder. Ja, meget anderledes er måske så meget sagt. Vi har jo kigget lidt på blandt andet DHL-stafetten, som er det store forbillede inden for stafetløb. Så er der begyndt at dumpe nogle små stafetløb op rundt omkring, blandt andet Roskilde og Helsingør, og de vokser sig større og større fra år for år. Og vi er selv ved at blive store med 800 deltagere sidste år. Ikke? Så det er en spændende udvikling. Og det er faktisk på Odsherred Kommunes opfordring, at I har lavet det her lokale stafetløb? Ja, det er det. Altså, Odsherred Kommunen deltog for 5 år siden og nogle år baglæns i DHL-stafetten, hvor de kørte deres ansatte i busser ind til København for at deltage i DHL-stafetten. Og vi gik puslet lidt med tanken om, at vores løbeklub godt kunne have lavet sådan et arrangement, men det er et stort arrangement, og man skal helst have mange deltagere med samtidig, før det bliver en succes. Og så kom kommunen selv og spurgte, om ikke det var noget, og vi kunne samarbejde om. Og så gik vi sammen med vores nabo-løbeklub i sydlige del af kommunen, om at få arrangeret sådan et løb. Og når man så billeder fra de andre år der, så er det et kæmpe arrangement. Dels skal I ud og finde sponsorer, men de er positive overfor jer. Og dels så skal I lave en hel masse andre ting. Vi har jo trukket meget på kommunen rent økonomisk de sidste 3 år. I år har kommunen valgt at trække sig fra løbet fuldstændig. Jo. Økonomisk er det lidt øv, men også udfordrende. Så alle opgaver har vi selv fået med markedsføring og opdatering af hjemmesider og så videre. Og så har vi så haft brug for at finde nogle sponsorer, fordi det er en omsætning på, jeg tror, 250.000. Man tror ikke rigtigt på det, men vi har spisning bagefter løbet, og der er mange ting, der skal hænge sammen. Så vi har fået nogle rigtig søde sponsorer med. Ellers så kunne det simpelthen ikke have lade sig gøre. Og så har vi så fået en lovning på, at kommunens ansatte stadigvæk deltager på samme vilkår som de foregående år. Og det hjælper selvfølgelig også. Hvornår er det? Det er den 6. september, skulle jeg lige huske det selv. 6. september, det er en onsdag. Og vi har valgt at lave det på en hverdagsaften, fordi vi tror på, at når det har noget med firma, det er jo en form for firmastafet, vi har. Selvfølgelig stadigvæk med hovedvægten på kommunens ansatte, men der er omkring 60 firmaer med heropfra, så det bliver mere og mere udbredt blandt firmaerne også. Og vi tror lidt på, at man gider måske ikke helt at bruge en weekend på firmaet, men hverdagsaften, det viser sig at være en succes. Og vi har snakket lidt med vores nabo stafetløb, blandt andet Roskilde, har også flyttet deres fra en fredag til en hverdagsaften med succes. Så det er nok konceptet. Og det har faktisk været en fordel for skolen, fordi I har fået 1000 elever herned. Ja, det var forrige år, at vi hørte, at en af skolerne gerne ville lave stafetløb nogenlunde samtidig som os. Og da vi jo stiller vores løbbane op dagen før, så skyndte vi os at få fat i dem, om ikke det var noget, at vi kunne arrangere i samarbejde. Så om formiddagen, så har vi fra kl. 10 af, fra 4. til 10. klasse, samtlige skoler i også med friskoler og efterskoler, kommer der omkring 1000 elever. Ej, flot! Så det var rigtig sjovt sidste år. Og børnene synes, det er vildt skægt. Det kan være lidt svært at få børn ud at løbe, måske, men sådan et stafetløb, det er rigtig sjovt. Hvad går stafetløb ud på? Det går ud på, at man løber, hver løber skal løbe 4 kilometer, og nu ser jeg løber, for vi har faktisk også gåhold med. Så gåholdene skal løbe en runde, det er 2 kilometer, og løberne skal løbe 2 runder. Og så afleverer man depeschen, eller stafetten, som nogen kalder det, til næste løber, og der er 4 løbere på et hold. Og hvad vil det sige, stafetten? Er det så en pind, man afleverer til næste mand? Det er ganske enkelt en bid af et kosteskaft med en chip i. Så det er rigtigt, ja. Med chip i? Ja, der er et tidstagningschip. Man løber over sådan et magnetfelt, eller igennem et magnetfelt, og så registrerer det patient-tiderne. Ej, hvor smart. Så der er selvfølgelig vinderhold her også. Ja, så. Men I har også et stort telt, hvor der er aktiviteter? Vi har et stort telt i tilfælde af regnvejr, hvor man kan, ja, vi kan selvfølgelig ikke have 800 mennesker derinde, men vi kan have en del mennesker derinde, og vi har noget kiosk på pladsen her, i samarbejde med vores café herinde i hallen. Kommer der noget kiosk med salg af kaffe, øl og vand, og noget
slik og så videre til børnene om formiddagen. Og så har vi nummerudlevering i teltet. Vi har skade. Vi har hyret samaritter ind, så vi har også en skadestue. Sidste år var vi ramt lidt af varmen, så der var nogen, der var nede og ligge faktisk, og blev hjulpet lidt af samaritterne, så det er vi glade for, at vi har. Det er positivt, at de vil samarbejde med jer, men de vil gerne ud og også øve sig. Ja, men nu er det jo faktisk alvor, når først folk ligger ned, så er det rart at have professionelle på sidelinjen, og det er det, virkelig. Så er der aftensmad, og det er der, begrænsningen er med det antal, der kan komme. Vi har selvfølgelig i hallen en begrænsning på grund af plads og brandmyndighed osv., så jeg mener, det er lige omkring 750 mennesker, vi kan være derinde. Og der er tæt på udsolgt lige nu her en måned, før vi skal løbe af staben, så jeg er sikker på, at det bliver udsolgt. Vi har plads til 13 hold mere, så er der udsolgt. Og i år har vi lavet et nyt samarbejde med Brugsen i Asnes og deres slagtermester, så de kommer og griller for os. Helt stik pattegris og noget oksefilet, så vi satser på, vi får rigtig god mad. Ligesom vi har haft de foregående år, som kom fra kommunens køkkener. Men vi fik et godt sponsortilbud fra Asnes Brug, så vi ikke kunne sige nej. Så det prøver vi i år. Så er der 800 svedige løber, der sidder der og smæsker, som er lækker mad. Ja, det kan man sige. Det er helt rigtigt. Der ryger ikke så mange fadøl, fordi det er en hverdagsaften, og folk skal jo på arbejde igen, men det er heller ikke det, der går ud på. Det går ud på at få lidt motion, og så står man herude på pladsen og sluder med dem, man kender. Og ved der også er firmaer med, så er det lige pludselig manden med på det ene hold og fruen på det andet hold. Det giver en rigtig god stemning, at vi faktisk alle 800 mennesker kender hinanden rundt i en ring. Ikke? Det er et lokalt løb til forskel for eksempel fra DHL-stafetten, hvor man faktisk kun kender dem fra lige sin egen arbejdsplads. Ikke? Så det har vi det rigtig sjovt med. Der var nogen, der ikke synes det var så sjovt, og som rynkede lidt på næsen, da det var. Der blev spurgt, skal vi ikke tage nogle af dem med, der vil gå? Så det er faktisk blevet en succes. Ja, det må jeg jo blankt indrømme som løber. Jeg sad selv og sagde, at der er ikke nogen, der gider at gå. Men faktisk en tredjedel af feltet er blevet en god hold, og det er vi rigtig glade for. Jeg er specielt æder gerne mine ord i mig igen, helt klart. Jeg synes, det var rigtig godt. Godt set fra dem, der fik den idé. Du ser frisk og sund og rask ud. Hvad er sundhed for en løber? det er jo mange ting. Det er svært at sige. Altså, vi har jo i vores løbeklub har vi haft nogen, der blandt andet en, der har tabt 50 kilo og nogle år efter gennemført en maraton. Det er sådan en sejr for mig. Det er fantastisk. Vi har en ældre dame, tør jeg godt sige, hun er op midt i 70'erne. Som 72 år løb hun sin første halvmaraton. Som 73 år fik hun, var det DM-bronze? Hun fik i hvert fald en medalje til DM i halvmaraton for 73 år i dame. Ja, sådan nogle historier, synes jeg, dem er jeg helt vild med. Hun vidste ikke, det var svært? Jo, hun havde trænet til det. Selvfølgelig gjorde hun det, men selvfølgelig er der ikke så mange med i den aldersklasse. Men alligevel, jeg synes, det er sejt, det synes jeg. Men de påstår jo, at når man har løbet sådan en tur der, så har man det godt bagefter. Ja, man har det i hvert fald godt med samvittigheden. Det kan godt være kroppen nogle gange, når vi er helt ude i maratonløbene, kan pive lidt dagen efter, ikke? Men man har det jo godt op i hovedet. Ikke? Jeg elsker jo, når man kommer ud i en skov og bare tømme hovedet, løb helt alene i en skov, det er skønt for mig. Det er rigtig afstressende. Nogen kunne kalde det en form for terapi, men det ved jeg ikke, om det er. Det er fint for mig, og det er det, det drejer sig om. Hvis man er hurtig, hvor tilmelder man så til 6. september? Det gør man på oldsagstafetten.dk. Meget enkelt. Lige ud af landvejen.